Du har lovet at blive et stykke tid. Du skal ud og flyve klokken 2:05. Men du har lovet at blive for spørgsmål og eventuelt debat. Og jeg har lovet at holde mikrofonen for jer, som gerne vil stille spørgsmål. Så værsgo at komme på banen. Ja, tak Marianne for at holde et indlæg fra en politiker, som har styr på sine værdier, og som virkelig er god til at udtrykke dem, også i randbemærkninger. Og jeg synes, den vision, du stiller op for det fysiske bibliotek, er noget, som vi er rigtig glade for. Vi har nogle udfordringer, du nævnte dem kort, omkring det digitale, den digitale verden, og du siger, at vi skal finde en løsning. Det, jeg godt kunne tænke mig at høre, det er, hvad er din køreplan for at finde den løsning? Fordi det er vi har lige haft generalforsamling, og det har også været et tema her. Det er rigtig vigtigt, at den der kulturformidling også lever videre i en digital verden. Men hvad er køreplanen? Og jeg ved ikke, om vi lige skal tage et par stykker mere. Hvis I starter med at præsentere jer, det var Sten B. fra Aarhus Byråd. Vi fortsætter i Aarhus, Henrik Vestergaard. Marianne, hvad skal vi med to biblioteksvæsener? Med to hvad? Biblioteksvæsener. Skole og folke. Kunne vi ikke få folkebibliotekaren med ind og oversat informationen til viden? Og vi tager lige en til. Er der lyd? Hanne Pygonska fra Odense. Der har den senere tid været en del debat omkring forlagenes vilkår, og især deres indtjening på de smalle titler, men det giver jo sig selv. Den nye kommunalreform har jo ligesom givet færre kommuner og dermed færre biblioteksvæsener. Og derfor vil jeg gerne spørge ministeren, er det bibliotekernes ansvar at sikre en branches indtjening, eller er det bibliotekernes ansvar at formidle litteratur til borgerne? Det sidste vil bibliotekerne rigtig gerne fortsætte med, og derfor vil jeg gerne spørge, om ministeren har haft nogle overvejelser over eventuelle tiltag i forhold til forlagenes ønsker om at få faste priser, samt om det påvirker bibliotekernes muligheder at indkøbe og udlåne materialer. Og det sidste, der vil jeg gerne høre, om der er tanker om at sidestille de digitale materialer med de fysiske. Ja, der er mange spørgsmål, Marianne. Vil du bevæge dig ud i et svar? Ja. Sten spørger, hvad er processen omkring at få en løsning på e-bøger og forlagene? Altså det samvirke, der gerne skulle være. Og i virkeligheden er det jo det, jeg siger først, det er ikke for at provokere jer, det er bare for at sige, hvad forudsætningen for det her er. At det er dybest set et spørgsmål om aftale mellem forlagene og bibliotekerne. Punkt 2. Jeg vil meget gerne være katalysator for at få ting til at ske, udvikle sig. Det er lidt svært at sige noget præcist om, hvad processen er, men jeg kunne give et gæt på noget, der måske vil ske inden for det næste halve år, uden at jeg har taget ministeriet i ed på det, eller nævnt det for ministeriet. Men Danskernes Digitale Bibliotek, som jeg nu har sekretariat, og som gerne skulle i gang, kunne jeg måske spørge om, jeg kunne spørge Kulturministeriet, kunne man ikke forestille sig, at det sekretariat sammen med folk fra styrelserne eller departementet kunne starte en dialog med forlagene? Eller skulle man sige, at man skal lige lade den nye platform, som hedder ebib.dk, de der to, jeg er, når jeg kommer i knibe og ikke kan huske, hvad ting hedder, så siger jeg, det fordi jeg er ordblind. Altså, måske skal det forsøg løbe lidt længere.
hvis man nu skulle have noget at bygge det på. Men altså, det er ikke noget, der skal tage lang tid, før vi prøver at komme i en dialog omkring det. Og i Danskernes Digitale Bibliotek, der er KL jo også med, og det vil være rimeligt, at de er en part i den dialog. Eller de vil være afgørende. Og dem kan jeg jo også snakke med. Så jeg vil gerne være katalysator, men det er nogle andre end ministeriet, der skal indgå en aftale. Hvorfor skal der være 2 biblioteker? Det er et rigtig godt spørgsmål. Og jeg kan forstå, at min ministerkollega, Anna Christine Antorini, har været her i går og talt om skolebiblioteker. Det er korrekt. Hun har nævnt dem. Nej, men uanset hvad. Der er en ambition omkring folkeskolen, som hedder, at alle lærere skal have det, der svarer til en 9. fagsuddannelse i de fag, de underviser. Derfor skal den medarbejder, der er, betjener skolebiblioteket, som jo er et servicecenter i kommunen, i skolen, og skal være i skolen, der skal være knyttet til skolen. Det kan godt ligge ved siden af skolen, men der skal være et bibliotek til skolen, fordi det er en del af det værktøj, som skolen bruger. Der skal bibliotekaren der have det, der svarer til en linjefagsuddannelse som bibliotekar, der er i stand til at vejlede lærerne med didaktik og materialevalg og projektudvikling osv. osv. og fungerer som en medlærer i forhold til børnenes brug af skolebiblioteket. Og som sagt, så er der jo lavet en aftale om, at skolebibliotek og folkebibliotek godt kan ligge sammen. Der skal bare være den kompetence, der er brug for på en skole, hvis jeg skal blande mig i det. Er det svar nok? Det kan godt være, at jeg ikke er tilfredsstillende, men har jeg svaret, eller har jeg ikke svaret? Der er lidt funktioner ved et skolebibliotek, som ikke nødvendigvis er på et folkebibliotek. Så kom alle de der svære spørgsmål. Var det Anne eller Hanne? Fra Odense. Ja, forlagene. Der er Jyllandsposten så venlig at lave en fin artikel forleden dag, der viste, at de 5 største forlag faktisk har haft pæne overskud sidste år. Og det er heller ikke mit indtryk, at forlagene sådan set beklager sig så meget i forhold til deres funktion som forlag. De er kede af, at boghandlerne bliver færre. Og det er ikke bibliotekernes opgave at sørge for, at forlagene tjener penge. Og selvfølgelig er der blevet færre salg til biblioteker, når der er færre biblioteker. Altså det ligger jo i sagens natur. Og det er en funktion af en centralisering, som er fuldt med kommunalreformen. Og det, jeg bare er glad for, det er, at der fortsat skal være bibliotek i hver kommune. Det er dog en hjælp. Faste priser, det har Kulturudvalget ikke taget stilling til, efter vi har haft det møde, som jeg har nævnt før, tidligere på ugen. Og selv er jeg ikke sikker på, at faste priser er svaret på de problemer, der måske er der, hvis vi kan blive enige om at formulere, hvad problemet er. Og det er klart, at hvis der kommer faste priser, så er det en kort periode, altså 3 måneder eller noget af den stil, og så vil bibliotekerne selvfølgelig være kloge ikke at købe bøgerne i den periode, hvor der er faste priser. Går jeg ud fra. Og det er selvfølgelig generende for lånerne, brugerne, men det vil være den mekanisme, der bliver indbygget, fordi man venter selvfølgelig til bøgerne i givet fald bliver billigere. Og så det sidste, det var forholdet mellem digitale materialer og de fysiske. Altså jeg mener, at bibliotekerne også skal kunne levere digitale materialer. Men man kan ikke forlange, at bibliotekerne skal have et stykke af alt, hvad der overhovedet er kommet. Så derfor er det jo også et spørgsmål om, at vi har en fornuftig formidling imellem bibliotekerne, hvis nogle biblioteker har noget, som man ikke selv har på sit bibliotek. Men jeg har ikke været i den situation nu at opdage, at man ikke har kunne få det, jeg gerne ville have, hvis jeg bestilte noget i biblioteket. Så jeg synes stadigvæk, at vi har en meget høj service. Og skal have det. Der bliver nikket, jeg har svaret. Vi har forstået opgaven. Det er også rart, at
vi her ved en kulturminister, som har forstået opgaven. Der er flere spørgsmål til dig. Lise Hækkerup, Frederiksberg. Vi socialdemokrater på Frederiksberg er meget optaget af, at bibliotekerne påtager sig en social, kulturel, uddannelsesmæssig opgave også. Jeg behøver ikke sige til dig, Marianne, at vi jo i dag oplever at have en ungdomsorganisation og en ungdomsgeneration, som er dårligere uddannet end forældrenes generation. Det er aldrig nogensinde sket før i landets historie. Vi mener, det er en naturlig opgave for bibliotekerne at være med til og bidrage til, at den negative og uheldige og katastrofale tendens bliver ændret. Bibliotekerne kan så meget, som skolerne ikke kan, for eksempel. Bibliotekerne er i deres væsen åbne, de er i deres væsen inkluderende, de er i deres væsen imødekommende. Det er gratis at komme på bibliotekerne, man kommer uregistreret, og derfor mener vi, at bibliotekerne i høj grad godt kan bidrage til, at unge mennesker bliver animeret til at læse, bliver animeret til at fortsætte eller i det hele taget tage en ungdomsuddannelse. Så vi siger tak, fordi du kommer, Marianne. Det er godt, det er aldrig sket før i de mange år, jeg har været med her, at der har været en minister, og det skulle der åbenbart et regeringsskifte til, men tak for det. Der kigger nu en minister forbi en gang imellem, men den næste på talerlisten er deroppe. Ja. Georg Bull fra Dansk Centralbibliotek i Flensborg. Det er kun for at pege på et problem, som vi har diskuteret i dag. Du er jo sikkert godt, vi vil gerne have sysselsættet på landkortet, så jeg siger lige, at vi har måske 5.000 børn, der hver dag er i forbindelse med en dansk institution. Og til dem har vi et dansk bibliotek. Og vi låner også bøger ud digitalt. Så overskriften er her, at med de priser, der er for tiden, kan det danske sprog godt gå hen og blive truet. Jeg har lavet i morges en søgning på Amazon, og jeg søgte på dansk litteratur på tysk. Og der var de billigste kriminalromaner, de lå omkring 9 euro. Og så får man en klassiker og en børnebog gratis oven i købet af e-bøger. De børn, der går på det danske gymnasium i Flensborg, køber og låner e-bøger. Begge dele. De kan gå ind på Amazon og låne en bog, og få to klassikere med e-bøger om aftenen, hvis de sidder og arbejder, til 9 euro. Og hvis de gerne vil, så kan de få den tilsendt og pakket ind som gave, og de kan få lagt en lille pose med vingummi ved. Så der er sådan set ikke grænser for servicen. Når jeg så ser, at vi her i Danmark diskuterer, hvad er prisen på et klik? Før var det 4 klik, og så var det 15 kroner per klik, og så skulle man købe den igen. Det vil sige, der er vi allerede oppe på, hvad det koster at købe en bog i udlandet på tysk. Det samme vil sikkert gælde for engelsk. Min datter, hun er funktionelt tosprog, fordi hun er opvokset i Sydslesvig. Så hun køber bøger på Amazon og betaler med prepay. Det tager 5 minutter, eller PayPal. Det tager et minut, og så har hun på tysk en dansk bog, som hun skal bruge i undervisningen. Jeg tror, at hvis I kan, og hvis I har mulighed for at påvirke erhvervslivet, vil det være godt for de priser, som jeg har sat mig ind i, de er så langt fra en virkelighed, men der er meget, meget, meget svært at forstå i forhold til, hvad man kan få på internettet. Tak. Altså, hvis jeg var jer, så ville jeg benytte lejligheden af at have kulturministeren stående og vente på at få nogle spørgsmål. Godt. Jeg hedder Bente Nielsen, og jeg repræsenterer Biblioteksforeningen. I Biblioteksforeningen der er vi utrolig meget optaget af dialogen mellem forlagene og bibliotekerne med mulighed for at kunne etablere et rimelig godt digitalt udlån i forhold til materialerne og dens udvikling. Men vi er også en lille smule bekymret for de muligheder, der er, fordi at vi mener, det er væsentligt, at når vi samfundsmæssigt er i gang med at transformere os til det digitale, så er vi også nødt til at vedkende os, at der er nogle overordnede barriere for at kunne gøre det på samme måde, som vi har gjort det i forhold til det fysiske materiale. Nemlig muligheden for at kunne stille tingene til rådighed til en rimelig pris, og stille tingene til rådighed på tværs af kommunerne, sådan så at der er det rette til den rette
låner i de enkelte steder, uanset om man har købt det eller ej. Vi synes jo i Biblioteksforeningen, at det er utroligt vigtigt, at vi bare har muligheden for at kunne formidle på tværs af landet og kan stille tingene til rådighed. Vi tror nemlig på, at læsningen er med til at fremme udviklingen i vores samfund og understøtte de politiske tanker, der ligger i forhold til at komme ud af krisen og være med til at skabe, at der fortsat er uddannelse og flere får en ungdomsuddannelse. Derfor så vil vi rigtig gerne have, at der måske politisk blev taget stilling til, om der var nogle ting, man kunne gå ind og lovgivningsmæssigt at ændre, som kunne sikre, at man fortsat havde et godt biblioteksvæsen, også i en digital fremtid. Tiden den løber, men jeg tror lige, vi har plads til to spørgere mere. Først er det dig, Lisbeth. Ja, Lisbeth Rosen, der er kulturens formand for Varde Kommune og medlem af repræsentantskabet. Tak for en dejlig indledning. Det var utroligt dejligt at høre dig. Og jeg hører, at biblioteket har et stort plads i dit hjerte. I hvert fald Folkebiblioteket har. Det glæder mig meget. Vi står over for en skolereform, regeringen har lagt op til. Det lyder rigtig spændende. Hvor er biblioteket henne i den rolle, der før blev spurgt til skole og Folkebiblioteket? Vil jeg også gerne høre til de øvrige kulturinstitutioner, hvilke overvejelser, hvilke tanker har ministeren gjort i den sammenhæng? Og så vil det også spændende at høre, at du havde en intention om at gøre nationen til en vigtig litterær nation, højne den del af det. Og det er ikke hver, der står for ministeren, men jeg tænker på hele den demokratiske proces, som vi er meget glade for i Danmark. Hvordan bliver den spredt ud europæisk? Jeg ved, du fortalte i tirsdags i Vejle, du lige har været i New York. Den fortælling kan vi godt høre igen. Det var en del af vores litteratur, der kom den hver år. Men den demokratiske proces, hvor arbejder I hen? Hvad indsatsområder har du tænkt dig at spille ind med der? Tak. Og lige en sidste indlæg fra salen. Ja, jeg hedder Vagn Lytte Larsen, er formand for Danmarks Biblioteksforening og kommer i virkeligheden fra Rødshavet, som du ikke nævnte i en randbemærkning. Men jeg ved, at du kommer i området. Det vil sige, Marianne, det tror jeg, at du får håndslag på din vision omkring børn og unge og partnerskaber i bibliotekerne. Det får du håndslag på for bibliotekerne. Jeg kunne godt tænke mig så, at dig og Antorini kom med det samlet, sådan at det blev en samlet pakke, fordi jeg tror, at der sker en vældig masse omkring læselyst og sådan noget, og været forsøg igennem rigtig mange år og med penge til. Men hvis det skal batte noget, og en nation af læsere, så kan vi altid komme litteratur på senere, men nogen, der kan læse som det første, så tror jeg virkelig, at der skal en massiv indsats til, som også vil blive modtaget på bibliotekerne. Men gør det sammen, det er mit, og så et håndslag til, at det, bibliotekerne er med på det. Det var mange spørgsmål, og du er 5 minutter tilbage. Så. Ja. Hej, Lise. Jeg er enig i, at bibliotekerne har en inkluderende måde at være. De er inkluderende i sig selv, på grund af alle de ting, som du nævnte. Og derfor er det også magtpålæggende for mig at understrege, at det er derfor, det er utrolig vigtigt, at børn lærer at gå på biblioteket og komme der som en naturlig ting. Fordi det kan godt være, det glipper på et tidspunkt, når de bliver unge, fordi de går deres egen vej, men de kommer tilbage igen, tror jeg, hvis de har det med sig i deres opdragelse, dannelse. Men jeg vil gerne bidrage til et samvirke omkring de spørgsmål, du kom med konkret. Sammen med Antorini. Så er der e-bøgerne og Flensborg-problemet. Altså, jeg tror, man skal være klar over, at Saxo, det kom, eller hvad det er, den hedder, Amazon, jo er sådan set ligeglad med i en periode, om de tjener penge eller ej. De vil ind på markedet og gøre sig gældende på det marked. Og derfor er det en ekstrem hård konkurrent at have for almindelig fysisk bogmarked. Og så der er altså en eller anden periode, hvor man oplever, at man næsten kan få e-bøgerne gratis igennem sådan en virksomhed som Amazon. Og så endda med gaver til. Og det er markedskræfter, og det er meget svært for politikere at gøre noget ved det.
I hvert fald har jeg ikke fundet det gode svar på det. Anden end at vente og se tiden an. Og så se at få lavet nogle aftaler, som gør, at man kan have de e-bøger i et relevant omfang på et bibliotek, og også mulighed for at låne dem ud. Jeg er meget optaget af ophavsretsproblemstillinger, og det er heller ikke noget, som jeg egentlig har noget ansvar for i den forstand, fordi det er igen et spørgsmål om aftale mellem nogle parter. Men jeg vil arbejde alt, hvad jeg kan på at sikre, at vi i hvert fald får det sådan, at de, der producerer noget, også får tjent penge på det, de producerer. Og så jeg kan ikke løse problemet, som det bliver beskrevet for Flensborg lige nu, og de unge vil købe de e-bøger og bruge dem, og det er derfor, det er vigtigt, at de lærer at have dem med en fysisk bog at gøre også, fordi jeg mener, selvfølgelig skal man bruge e-bøger, når de er der, og det kan være hensigtsmæssigt på mange måder, og undervisningsmaterialer, det vil blive lavet med e-bøger, og så man kan bruge sin iPad på skolen osv. osv. Den vej går det, men de fysiske bøger, de får ikke lov at glide ud af bibliotekerne, så længe jeg kan sige noget. Jeg vil have, at børn har fysiske bøger i deres hænder. Og jeg kan heller ikke, jeg har ikke nogen idé til, hvordan man kan lovgive over for forlagene omkring deres produktion af e-bøger osv. Men vi vil gerne gå i dialog med dem. Og når jeg går, så kan det være, at Sten Kydk har nogle bedre svar, end jeg har. Så vil jeg gerne høre det bagefter, Sten. Skolereform. Ja, altså, jeg skal til møde med Christine i morgen, Antorini, og vi har fælles møde i næste uge med idrætsforeningerne. Vi har haft et møde med musikskoleforeningerne, og det er helt klart vores fælles ønske, og vi skal nok gå ud med det sammen, når vi har nogle mere konkrete ting at sige, at der bliver et partnerskab imellem de kulturinstitutioner, der er omkring skolen, og jeg har nævnt nogle af dem nu, og at de indgår i samvirke med skolerne, og de får i givet fald også kan få adgang til det, vi kalder aktivitetstimer, sådan at de bliver inddraget i folkeskolen. For det er sådan set det, der er meningen, at vi får en anden slags skolehverdag, som kan bidrage til at gøre det bedre muligt, end det måske ellers er, at løfte alle børn i skolen, også på de praktiske musiske områder. Og det er min klare forventning, at vi også bliver i stand til at skrive noget af det her ned, så det bliver en del af det, der kommer til at stå omkring opgaverne i folkeskolen. Jeg har været sammen med rigtig mange, jeg kalder dem NGO-kulturfolk, altså dem, der laver en hel masse kultur ude i kommunerne. Og de er meget interesserede i at være i partnerskab og deltage i alle de ting, som bør foregå i en folkeskole, og især i en ny nordisk folkeskole. Så jeg er faktisk rigtig meget optimist på vegne af, at vi kan lykkes med at få en anden slags hverdag, hvor der bliver involveret andre institutioner i skolen, end dem vi kender i dag, eller dem vi normalt ser i dag. Og det er meget magtpåliggende det her, og så der vil komme mere om det. Så spørgsmålet er, hvordan vil jeg formidle den demokratiske proces til verden? Og nu kan jeg ikke huske, hvad det er for en historie, jeg har fortalt fra USA. Jeg var på tur i USA i Washington først, og bagefter i Los Angeles til Oscarfest. Jeg siger bare, at det er ret sjovt at være kulturminister. I Washington, der er et center, der hedder Kennedy Center, som er et monument over John F. Kennedy. Og der har de som mission at bringe fremmede kulturer ind til amerikanerne. Fordi amerikanerne har en tendens til kun at se på sig selv, siger de selv dog. Og der har de fået øje på den nordiske. De er fuldstændig fascineret af det nordiske.
og de har betalt 46 millioner kroner for at få lov til at rejse til de fem nordiske lande og de tre selvstyreområder og hente de kultureksempler, som de selv synes rigtig godt om, til Washington. Det synes det var, sagde vi ja til, det måtte de gerne. Og vi ville gerne betale 1,2 millioner hver fra hvert land. Det er meget generøst. Amerikanerne er virkelig generøse. Og når de beslutter sig for den slags ting, så gør de det også enormt professionelt og godt. Og jeg har været i Skagens Museum. Er det den? Og set Anna Ankers malerier og så videre. Jeg har haft de nordiske ministerkolleger engang, da jeg var nordisk samarbejdsminister, til at spise på Skagen Museum og så videre. Så jeg kender det der. Men i Washington, der var der lavet en Anna Anker udstilling, som var sat op af amerikanerne, fordi de har et museum, der er for kvindelige kunstnere, og der skulle Anna Ankers udstilles. Og de har været i Skagen igennem flere par år og samlet de billeder, de gerne vil have, og sat dem op, sådan at Anna Anker bliver sat op sammen over for Michael Anker og Købke og hvad de nu hed, mændene. Og der kan man se, hvad Anna Anker, hun virkelig har kunnet i forhold til mændene. Altså mændene er også fantastiske. Det er de. Men hun var endnu mere eksperimenterende og virkelig skaber en impressionistisk vej. Man kan se det så tydeligt, når de er sat op over for hinanden. Det skulle jeg lige til Washington og se. Men amerikanerne, de er fuldkommen nysgerrige i forhold til, hvad det er for nogle mærkelige nordiske stater heroppe. Fordi de kan ikke fatte, at vi har det højeste skattetryk i verden. Og når man laver internationale målinger, så er vi sandelig også de lykkeligste folk i verden. Det gør dem nysgerrige. Og hele den tradition, vi bygger vores samfund på, er jo frihedstraditionerne, oplysningstraditionerne, som jeg nævnte i min tale. Og det er de også meget optaget i USA, men de kan ikke fatte, hvordan vi kan have samfund på den måde. Det synes jeg er interessant. Så vi kan godt være interessante, selvom vi er små, og vi kan godt bidrage til en udvikling i verden. Og så det er mit egentlige barndomshjem, for det er der, vi har haft sommerhus, siden jeg var 10 år og har stadigvæk. Og jeg kommer på alle bibliotekerne i Odsa, i Vig og Nykøbing osv. Og det er rigtig gode biblioteker, og nu har jeg nævnt dem. Og mine børnebørn er kommet der sommer efter sommer efter sommer og lånt stabler af bøger og tegneserier. Og jeg lover sammen med Antorini at gå ud og sige en hel masse om, hvad kulturinstitutionerne skal bidrage med i den nye nordiske skole.